Okay, så I husker vist alle sammen min pack-opening fra sidste uge, right? Den, hvor jeg egentlig bare hele videoen sidder og snakker om, hvordan alle de spillere, jeg packer, egentlig bare skal bruges til at lave en Icon Moments SBC, right? Det var basically sådan hele pointen med videoen, faktisk. Ja, jeg glemte at lave den SBC. Så den udløb. Very nice. Men så er det selvfølgelig godt, at EA bare udgav en ny, så jeg gik ind og lavede den i stedet for. Så det jeg har lavet, det er altså en Icon Moments Player Pick, af det jeg har lavet. Den kostede mig alt for mange coins, og den kostede mig alt for mange af de gode spillere i min klub. Så hvis jeg ikke får noget godt, så bliver jeg faktisk lidt trist. Så bliver jeg virkelig, virkelig trist. Det er bare lige så det sagt. Men ja, vi kan se her, at vi har dem faktisk liggende. Hvis vi går ind på butikken, jeg har en masse packs liggende også, skal det lige sige. Jeg har en masse packs liggende. Og så har jeg så de her to player picks. En 84 plus CA-spiller og som sagt den her helt store Icon Moment player pick. Det skal det siges. Jeg ved, og hvis der er nogen, der ved det i kommentarfeltet, må I meget gerne skrive det. Jeg ved ikke, om jeg kan komme ud af det her, så rent faktisk kan komme ind og åbne pakkerne først. For jeg vil selvfølgelig gerne gemme Icon Moment player pick til sidst. Jeg ved ikke, hvordan jeg gør det. Jeg er nødt til at åbne den her først, for så at åbne pakkerne. Jeg ved ikke, om der er en måde at gøre det på, så hvis der er, så please skriv den i kommentarfeltet. Men ja, det jeg så bare kommer til at gøre, det er, at jeg åbner den her Icon Moment player pick nu, som det første, når jeg optager, men jeg lægger det så bare til sidst i videoen, hvis det giver mening. Så ja, det bliver egentlig bare lige omvendt, men ja, så kan I se pakkerne først, og så kan I se det her Icon Moment player pick til sidst. Jeg håber, det giver mening. Yes, boys and girls. Vi kan se, vi har 18 pakker her, vi skal lige igennem. Nogle af dem er ret decent. Nogle af dem er virkelig gode. Blandt andet den her. En garanteret CA Team of the Season spiller pakke. Så ja, 18 pakker. Lad os bare komme igennem dem. Jeg er lige ved at blive hype. Det, bro, vi er næsten altså et år ind i FIFA nu. Og jeg har stadig ikke fattet, at når der kun kommer de der fyreri op i siden, så det er ikke en walkout. Det er ikke en walkout. Jeg bliver ved med at tro det. Jeg skal lade være. Hvad med de her elektrum? Altså de her elektrum her, vi plejer at åbne, det er meget sådan hit og miss. Altså nogle gange, så er de vanvittige. Som, det var lige ved at være det igen. Jeg bliver baitet igen. Jeg er også dum. Jeg ved det. Oh, den er sammen. Det er faktisk decent. Det er faktisk Champions League vinder har sagt. Come on. Det lyder altså bare godt. Det lyder bare godt. Det gør det. Jeg ved det lyder godt. Vi har sådan de her altså blandede spillerpakker på at se her, altså 4 sølv, 4 bronze, og så kun 4 guld. Altså 2/3 af pakken her er totalt ubrugelig. Vi får så trods alt stadig bort, det er Angelino. Det er Angelino, okay. Og bare den her blandede sjældne spillerpakke igen. Vi kan tage den 81 plus rated. Altså vi har ikke fået noget sådan rigtig vildt indtil videre faktisk. Og det er fortsat heller ikke, ja, altså come on, gerne lige steppe det op her i EA. Men jeg vil nu trods alt også bare gerne meget snart begynde at se noget, der bare er lidt værd at kigge på. Måske den her pack. Nej. Nej. Det var noget dumt at tænke. Don't freeze! For helvede! Der er et CA touch, og så er du ikke et touch. Kunne du ikke lige have taget dig sammen og bare været lidt bedre, så du faktisk kunne have kommet i touch? For helvede! Altså, det var sgu da dumt! Forstår jeg? Det var dumt. Det var sgu da meget sjovt. Var det ikke? Det var ikke sjovt. Nej, okay. Det er fint. Nå, vi kan så sige, at på den nye side, vi er kommet igennem alle dem. Nu har vi altså, igen, det er stærke, stærke packs. Vi har også de her premium spillerpakker. Jeg lavede bare nogle stykker af dem, man kunne gentage den her SBC. Vi har som sagt 4 af dem, jeg tænker det, eller var det 3, jeg kan ikke huske. Jeg ved i hvert fald, jeg har nogle stykker af dem, så lad os bare åbne dem. Så jeg starter med, og i første omgang, kun et board altså. Der ligger en Simon Kjær, ja tak. Kunne have været kandidat til Team of the Season, han var jo så skadet største del af sæsonen, men er altså en af deres bedste spillere, når han rent faktisk spiller selvfølgelig. Big up Simon Kjær. Vi får Arthur her, som er den bedste. Det var ikke særlig meget Arthur i hvert fald. Det var mere nedtur. Altså prøv at høre, de ruller bare derude i dag i jokesen. Altså, de ruller derude af. Er du sindssyg, mand? Hold kæft, det kører for mig. Boys and girls, jeg afbryder lige hurtigt for selvfølgelig at give et kæmpe stort tak til sponsoren på kanalen, som er eneba.com. Link, som altid nede i beskrivelsen, mine damer og herrer. Vi kan se her, jeg har vist dem frem mange gange før. Og prøv at høre, jeg kan ikke understrege nok, hvor fedt det er at handle herinde. Ja, jeg bliver betalt for at reklamere for dem. Jeg bliver ikke betalt for at sige, hvor godt det er. Jeg handler selv herinde, når jeg skal have FIFA Points, når jeg skal have PlayStation Plus osv. Du kan virkelig bare gå ind her for eksempel. Find PlayStation Network, eller hvad hedder det, sådan en wallet, 200 kroner for 26 euro. Det er lidt uligt gratis penge. Det er lidt uligt gratis penge. Så jeg er en Neba, du kan også købe spil. Du kan købe alt muligt til Xbox, PlayStation, fucking computeren, you name it. Vanvittig fed hjemmeside, så skud til dem. Tak til at sponsorere det her på kanalen, som altid. Som sagt, link nede i beskrivelsen. Min rabatkode, Krause FIFA, virker ikke længere.
Så hvis I bruger den, tak til jer, der har gjort det, men den virker ikke længere, simpelthen fordi det er bare noget, de har skilt sig af med det her rabatkoder her. Så i stedet for kan I bare stadig begynde at få nogle fede deals, de til gengæld bare sørge for at sætte priserne lidt ned, så det sådan ligesom går lige op. Anyways, men ja, skud til den, link ned i beskrivelsen, og ja, lad os da bare komme ind og se den fantastiske pack-opening her. Ja, vi kan se, at vi har tre af dem tilbage igen, så lad os lige åbne dem først, inden vi hopper videre til sådan de helt store packs. Bare fordi I håber, der kommer noget bedre frem end det her. Er det fucking Acerbi igen? Igen? Jeg tror, jeg har picket den her spiller sådan 40 gange i år indtil videre, altså. Og det tror jeg endda er for lidt. Det tror jeg endda er for lidt. Altså, Jesus. Oh my god, jeg troede lige et kort øjeblik, det var Acerbi, der kom frem igen. Jeg var faktisk bare klar til at bare gå der og bestille rebet der, altså. Jesus. Jeg troede fandme lige, det var ham igen. Hold nu kæft. Okay, for at være helt ærlig. De her pakker her, garanteret, eller ikke garanteret, men de her CA Premium spillerpakker har været totalt elendige. Lad os håbe, vi kan sætte op lidt i de aller sidste pakker, vi har her. Vi har en mega pakke, en premium jumbo guldspillerpakke, en stjernespiller guldpakke, hvor vi også er garanteret at få en decideret rating i, og så selvfølgelig til sidst en team of season spillerpakke. Så forhåbentlig kan vi få noget, der bare er lidt værd at se på her. Vi får altså en 83 plus garanteret i den her. EA, please, come on, et eller andet godt. Ikke engang en walkout igen. Oh my god, vi får Memphis Depay. Wow, de her pakker har været meget, meget, meget skuffende. Meget, meget, meget skuffende. For her, de her pakker har været, altså, totalt elendige. Vi har ikke fået noget bare i nærheden af at være godt. Vi har fået nogle højrated spillerhister her. Men altså her, endelig en walkout. Kom med det. Ja tak. Harry Kane? Nej, jeg troede det var Harry Kane. Det er jo et 95 rated Harry Kane, har været insane. Fordi han bare er vild at smide ind i SBC'er. Vi får en Jamie Vardy i stedet for. Ja, det er jo en walkout. Wow, sindssygt. Sindssygt rated Jamie Vardy. Jeg blev lige hyped, da jeg så Jamie Vardy. Det er stadig en walkout. En walkout er en walkout. Vi har to tilbage nu. Vi har den her stjernespiller guldpakke. Man, come on, please. Et eller andet bare nogenlunde decent her. Nej, simpelthen ikke. Vi får Raheem Sterling. Nå, jeg skulle også sige, at jeg skulle have walkout. Nej, vi får Grealish. Det er bare passende. Det er passende, at EA, bare for lige at pisse mig lidt ekstra meget af, så skal de sende ham her i ansigtet på mig. Jack Grealish. Fuck Jake. Nå, og med det, mine damer her, så har vi jo så den sidste Team of the Season spillerpakken garanteret fra Serie A. Det har været skuffende indtil videre. Det har mildest talt været. Det har været skuffende. Pivhammer elendigt faktisk. Det har været pivhammer elendigt. Så vi satser på, at I skal op med et eller andet. Bare nogenlunde decent her. Vi åbner den. Krydser fingre. Let's go. Lad os se, hvad der kommer frem til os. En, der er ikke så særlig god i hvert fald. Eller hvad? Brozovic. Ved du hvad? Brozovic? Er det egentlig decent? Hans kort ser jo faktisk ret sindssygt ud. Brozovic. Lad os se, hvad han går for. Ved du hvad? Han går for 80k. Bro, hans stats er jo insane. Men det kan jeg slet ikke forstå. Hvordan kan han kun gå for 80k? Hans stats er jo insane. Er det bare mig, der er dum? Altså, mig har 90 plus næsten alt. Og så 80 plus shooting. How? Wow, jeg er faktisk overrasket. Jeg synes faktisk, altså jeg sidder og kigger her og tænker, wow, det ser godt ud der. Han er 94 rated. Han har 90 plus næsten alle stats fra shooting. Ja, 80k. What the fuck, dude? Så det var jo så ikke så hype, som jeg troede, det var. Men altså, okay. Det er stadigvæk et godt kort. Det kunne have været dårligere. Det må vi jo så hurtigt også lige indrømme. Men stadigvæk, wow. Nå, det var jo så de packs. Holy shit, det var dårligt. Men så er det godt, vi har de to player picks tilbage. De kan altså komme en clutch her til allersidst. Det er dem, der kan redde pack-openingen. Så lad os bare hoppe ind til dem. Yes, mine damer her, det var så pakkerne. Igen, det er lidt akavet, for jeg sidder og optager det her, inden jeg faktisk har åbnet pakkerne. Det kan være, at jeg har fået noget fuldstændig vanvittigt, og så ligner det, så er det åndssvagt, at jeg bare sidder her og slet ikke ser hype ud overhovedet. Det kan også være, at jeg har fået noget shit, og well, det regner jeg. Det går vi bare ud fra, at jeg har gjort. Så ja, vi har de her to player picks. Lad os starte ud med det her først. 1-3 CA-spiller, 84 plus. Lad os få det åbnet, og lad os se, hvad der kommer frem til os. Nej! No fucking way! Theo Hernandez, mine damer og herrer. Holy fuck. No way. Han er vel low-key en af de bedste. Jeg mener, der er high-key en af de bedste, man kan få. What? Den skal... Nah. Det er for sygt, det der. Oh my fucking days. Han går for 1
For der 17 mil siger footbend i hvert fald. Han er literally den tredje dyreste man kan få, og jeg får ham i et random player pick. Ikke engang i min garanterede touchback. Oh my days, det er insane. Okay, well, jeg tager ham tager vi. Nej, det er for vildt. Det er for sygt det der. Okay, well, det var et godt player pick. Nu har jeg på fornemmelsen, at I har sagt, ja, craft, det skulle også fint, så giver vi det bare noget shit i det her icon moment. Prøv at, jeg har brugt, som sagt, alt for mange coins på det her. Please, bare giv os et eller andet decent. Please, EA. Kryds og fingre. Let's go. Vi tager det, og vi får... Er nogle af dem her egentlig gode? LOL! Se, problemet med det er, at jeg spiller ikke det her spil nok til at vide, om der er nogle af dem, der faktisk er gode eller meta eller sådan noget. Det er lidt akavet. Det er sådan lidt en akavet reaktion, det her faktisk. Okay, jeg prøvede lige hurtigt at gå ind på footbind og se Mateus. Han kostede fucking 1,8 mil. Han kostede 1,8 mil. Holy shit. Det er så også et ret voldsomt kort nu. Holy shit, det er egentlig godt kort. Jesus Christ. Jeg kan se, at SIN går for 450k, og Rivaldo går for 300k, så de short nok ikke nogen af de bedste, og Rivaldo, det er lige før. Er det ikke noget med hans... Det er ikke engang hans icon moment, der er hans bedste kort og så. Det er, ved du, jeg ved ikke, hvorfor jeg sidder og snakker, som jeg styrer på det. Men Lothar Matthäus, 1,8 mil. Bro, mit packlock. Jeg har lige fået to player picks til en værdi af næsten 3 mil samlet. Basically 3 mil samlet. Oh my... Det, jeg kan ikke beskrive mit packlock. Oh my fucking Lothar Matthäus. Well, altså, jeg går ud fra det godt, Vi tager ham i hvert fald. Det er i hvert fald totalt meget tjent hjem, den SBC der i hvert fald. Det skal jeg love for. Vi tager ham. Det er okay. Det er faktisk rimelig okay. Det er, Jesus Christ, man. Nej, hvor er det sindssygt, det der. Oh my god, okay. Well, nice. Og så således, mine damer og herrer, var det altså den her pack-opening. Så ja, igen. Altså, pakkerne først var virkelig dårlige. Men de to player picks, holy fucking shit, de var insane. Altså, det er literally dem, der redder alt. Altså, det er dem, der carry den her pay opening her. Lothar Matthäus, som vores icon moment player pick, går for, hvad var det, 1,8 mil. Og så har vi så, Theo Hernandez, top 3. I hvert fald, hvis man kigger på, hvad han koster. Top 3 dyreste spillere på Team of the Season, eller Serie A Team of the Season, får vi også 3 millioner samlet de to spillere for. Det er, altså, igen, selve pakkerne var virkelig, virkelig dårlige. Men jeg kan ærligt ikke tillade mig at sidde her og klage, når det var så godt i min player pick. Så ved du hvad, vi tager det. Så ja, big up til EA for den her pack-opening. Det var fantastisk, og big up til jer for at se den med. Det var det for den her video her. Andet er der faktisk ikke at sige, men selvfølgelig som altid tusind mange gange tak, fordi at I smed alle sammen. Hvis I nød videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, så vi ses mere. Og vi ses.